Godt. Du spænder i ballerne, Amanda. Klemmer med knæene og stopper op på tøjlen. Flot, ros ham og driv lidt på ham med dine ben. Så spænder du i ballerne, klemmer rundt om med benene og stopper på tøjlen. Slipper presset med tøjlen, roser ham, rider videre ud i hjørnet. Helt ud i hjørnet, ud på den anden side af kejlen. Driv på ham. Spænd i ballerne, klem med lårene og stop op. Det er fint. Ros ham og rid videre. Helt ud i hjørnet. Klem med ballerne. Rundt om med benene og stoppe op. Super. Ros ham. Rid videre. Godt, Sofie. Når du kommer der, så spænder du i ballerne. Prøv at spænde i ballerne. Klem med benene. Stoppe op. Rid videre. Spark til ham. Med begge ben, ikke? Og ud i hjørnet. Klemme med ballerne, spænd med lårene og stop. Stop. Godt, rid videre. Gør klar til at stoppe, Amanda. Spænde ballerne, klem med lårene og stop op. Stop, stop. Flot, ros ham og rid videre. Super. Lav en halv parade, Amanda. Klem med knæene, spænd ballerne. Godt. Og giv forsigtigt længere tøjler til ham. Super, super, super. Lav en halv parade og lav tøjlerne korte igen. Lille bitte halv parade, Sara. Spark lidt til hende igen. Og giv hende forsigtigt længere tøjler. Frem med hænderne, Sara. Og så skal hun, ja. Og lav en halv parade igen. Og så tøjlerne op. Så de er normal længde. Det er fint, Sara. Ros hende. Er klar til at lave en halv parade. Spænd i ballerne, klem med benene og stop lidt op. Så giver du ham længere tøjler, så han strækker mulen ned mod jorden. Laver en ny halv parade. Og tager kortere tøjler igen. Kigge fremad. Hænderne på højkant. Stræk benene ned om hesten. Ned om hesten med benene. Så læn dig tilbage, ned med hælene, op med tæerne. Godt, Sara. Helt ud i hjørnerne. Lav en lille halv parade der. Klem med knæene, stoppe op. Og anspring. Ikke så meget fat i munden på ham. Spark til, kom, rid fremad. Flot. Lille halv parade. Ude i hjørnet. Lav anspring. Kom. Ned med hånden. Lidt mere energi i ham. Spark lidt til ham, ja. Og anspring. Ude i hjørnet, Sara. Spark lidt til hende. Ude i hjørnet. Kig, hvor du skal hen af. Hov, Sara. Kom nu. Kom nu. Lav et anspring. Højre ben frem, venstre tilbage. Så er det altså sådan her, de skal se ud. Holder hælene nede. Stadig lidt kontakt med hestene. Og vi prøver at læne os rigtig meget tilbage, så vi kan mærke, det spænder i musklerne. Og vi rejser os stille og roligt op igen. Række ud efter numsen på hesten. Så langt tilbage vi kan nå. Forsigtig, Amanda. Ud efter hestens numse. Godt, og tager hånden op igen. Tager den anden hånd og strækker om mod numsen. Tag vores højre hånd og stræk ned mod tæerne. Hælene skal nedad. Hælene nedad. Sofie, højre, det er den anden hånd. Godt. Og vi skifter.